Ishøj Skole kunne tirsdag den 30. april vise et 3 meter bredt og 5 meter højt billede, som eleverne selv havde vundet i en konkurrence. Ishøj Skole har deltaget i konkurrencen om et stykke af Michael Brammers billede Tryk i Danmark, som i godt og vel et år har prydet indersiden af Københavns Politigård. Vi var med ved afsløringen af billedet. Man skulle skrive en forklaring på, eller en lille historie om, hvorfor at netop vi skulle have sådan et billede. Og så skrev jeg om alle de søde prinser og prinsesser, der boede på et lille røde slot ude i landsbyen Ishøj. Og som aldrig kunne komme ind til byen, fordi der var hverken heste eller jumper nok. Så de kunne ikke komme ind til al herligheden derinde. Så vi bad op, om de ikke skulle få en musikalsk mand herude og underholde os. Og det fik vi. Hele billedet, der er 127 meter langt, viser politifolk, der danser boogie woogie. Og det hedder kærlighedsbillede. Og derfor så har han nok også fået hjerter op på skuldrene, i stedet for politiskilte, eller hvad det er, de har rendt her hængende deroppe på skuldrene. Ikke? Så jeg håber, I vil passe godt på det, og jeg håber, det skal komme til at pynte og bryde hallen herovre i mange år endnu. Ikke? Værsgo, det er jeres billede. Tak. Hvad er din historie her, du har skrevet, handler om? Jamen, den er jo skrevet ligesom et eventyr. Jeg har skrevet om det lille slot, Røde Slot ude i Ishøj Landsby, hvor der var en masse prinser og prinsesser, som ikke så ofte kom til byen, fordi der hverken var heste, gedebukke eller jumper nok. Og dronningen ville så forfærdelig gerne, at børnene de fik en indsigt i, hvad der skete inde i byen. Fordi Klods Hans var faktisk kommet ridende hjem fra byen og fortalte om, at politiet dansede derinde og spillede musik. Og det synes de jo var sjovt. Men det kunne ikke lade sig gøre, når de ikke kunne komme til byen. Så derfor så ville dronningen på slottet, det vil sige vores inspektør, så prøve at skaffe politiet herud i stedet for. Og det lykkedes hende så, fordi vi fik jo en del af billedet med en politimand, der spiller musik. Men tror du, at det her det vil ændre elevernes syn på politiet? Nej, jeg tror, det kan give nogle anledninger til, at vi får snakket med dem om politiet lige pludselig. Ikke? Fordi selvfølgelig kommer der jo nogle spørgsmål. Hvorfor står han der i skjorteærmer og spiller elgitar og synger boogie woogie? Så måske vil jeg da tro, at ude i klasserne, der vil komme nogle snak om det. Ikke? Vi havde også forestillet os måske lidt, at nærpolitiet skulle være involveret. Men vi har ikke selv været her over, hvornår billedet kom og så videre. Det kom bare pludselig. Så det er ikke noget, I er gået rigtig ind i, at det ville være for at ændre elevernes syn? Ikke på forhånd, men det kunne jo være, at det kunne blive taget op i forbindelse med billedet er kommet. Ikke? Det kunne jeg godt forestille mig.